Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man hækler den her suttesnor. Det er et godt begynderprojekt, hvis du ikke har hæklet før, fordi det er hurtigt overstået. Du ser hurtige resultater. Og jeg går meget langsomt frem, så alle de kan følge med. Jeg forklarer alting, hvad jeg gør hele vejen. Så lad os komme i gang. Af materialer, der har jeg brugt en sennepsgul bomuldsgarn. Det er 100% bomuld i en størrelse 8-4. En hæklenål størrelse 3,5 mm, en saks, en stoppenål og en sutteklip. Vi begynder med at lave en lykke. Så tager vi den lange ende af garnet om bag ved lykken og tager fat i midten med vores hæklenål og strammer en lille smule til. Så begynder vi på vores kæde af luftmasker, så vi slår garnet om nålen og trækker igennem lykken på nålen. Slå om og træk igennem. Slå om og træk igennem. På den her måde laver vi luftmasker. På den her suttesnor, der skal vi have lavet i alt 50 luftmasker. Så du kan sætte videoen på pause og lave dem i dit eget tempo. Og så mødes vi igen, når vi har lavet 50 af de her luftmasker. Og så begynder vi at lave det egentlige mønster. Når vi hele vejen oppe i enden, så skal vi springe over de første tre. Den her lykke på nålen, den tæller aldrig som en maske, så vi skal tælle tre masker fra den, slå garnet om og dykke ned i tredje maske. Så slår vi garnet om igen og trækker igennem den ene. Slå garnet om igen, træk igennem to af maskerne og slå garnet om igen og træk igennem de sidste to. På den her måde har vi lavet en stangmaske. Vi skal fortsætte med at lave stangmasker i den samme maske, hvor vi lige har lavet en stangmaske. Så vi slår garnet om igen og dykker ned i samme maske, hvor vi lige har lavet en stangmaske. Og laver endnu en stangmaske. Så slår vi garnet om igen og dykker ned i samme maske igen og laver endnu en stangmaske. På den her måde fortsætter vi, indtil vi har 8 stangmasker i alt i den samme maske. Så vi skal altså dykke ned i samme maske 8 gange for at lave den her bue. Jeg mangler lige to. Sådan. Nu er vi færdige med vores første halve bue. Den ligger her. Og vi skal nu videre til den næste. Vi skal så springe over de næste to luftmasker, som ligger hernede. Og gå videre til den tredje luftmaske. Den dykker vi ned i og laver en kædemaske. Så vi slår garnet om nålen og trækker igennem begge lykkerne. Sådan. Så er den forbundet til vores række af luftmasker. Så skal vi springe over de næste to og dykke ned i den tredje. Og der skal vi igen arbejde med stangmasker. Så vi slår garnet om nålen og dykker ned i den tredje maske fra vores kædemaske. Og laver vores første stangmaske. Vi skal igen lave 8 stangmasker i samme maske. Så vi slår garnet om nålen og dykker ned i samme maske 8 gange for at lave endnu en af de her halve buer. Når vi har lavet 8 af dem, så springer vi over de næste to og laver en kædemaske i den tredje maske. Efter det, så springer vi over de næste to og laver 8 stangmasker i den næste. Sådan fortsætter vi hele vejen hen, indtil vi er lige før den sidste her. Så viser jeg, hvad vi laver helt hen i enden. Vent med at lave den aller sidste.
Nu har vi kun de sidste tre masker tilbage heroppe, og vi har den her rigtig fine række. Det retter sig lidt ud, når vi laver den næste række ned på den anden side. Vi skal igen springe over de næste to. Der er ikke noget ændret der. Men op i den sidste her, der skal vi ikke kun lave 8 stangmasker. Der skal vi lave 16. Fordi vi skal ikke kun lave en halv bue i den her, vi skal lave en hel bue hele vejen rundt. Så vi laver 16 stangmasker i den aller sidste luftmaske op på toppen. Så ligesom du har lavet de her halve buer hele vejen ned, så skal vi nu lave hele vejen rundt op på toppen. Og det gør vi ved at lave 16 stangmasker i samme maske. Sådan. 16 styk. Vi fortsætter nu på samme måde. Tag lige og fest den der på bagsiden og klip den af. Den skal vi ikke bruge til noget. Men vi laver nu en kædemaske, der hvor vi har lavet en kædemaske på den anden side. Så dyk ned i den. Slå om og træk igennem begge lykker. Så vi fæstner den her bue til kanten. Og vi fortsætter på samme måde på den anden side af snoren. Vi laver 8 stangmasker ned i hver af de her midter. Så i de halve buer, der færdiggør vi buen ved at lave 8 stangmasker ned i de her midter af de buer, vi lavede på den anden side. Så lav 8 stangmasker ned i den første her. Nu fortsætter du hele vejen hen med at lave 8 stangmasker i hver af de her huller i midten. For hver gang du er færdig med det, så laver du en kædemaske i midten til at fæstne dem, og så laver du 8 stangmasker igen. Fortsæt hele vejen hen. Nu vil jeg lave en lille kæde af luftmasker til at sætte sutten fast med, så vi slår garnet om nålen og trækker igennem. Du skal lave et stykke, der er langt nok til, at sutten kan sidde fast i. Jeg laver 16 stykker i alt. Det synes jeg er passende. Når du har lavet de 16 stykker, så skal vi have forbundet den til den anden side. Så vi dykker ned i den første maske, vi lavede på den her musling, ned under begge maskeled, og laver en kædemaske. Så slå garnet om og træk igennem begge lykker på nålen. Sådan, det var det. Så er vi næsten færdige. Så klipper vi garnet af, og trækker igennem. Finder stoppenålen. Og så skal vi have fæstnet den på bagsiden, så jeg dykker ned forfra. Og trækker igennem, så den er pæn på forsiden. Og så fæstner jeg den på bagsiden. Jeg kører bare ind under de her masker, jeg lavede. Jeg plejer altid at sige, at man skal køre frem og tilbage under de samme masker 3 gange, så går det ikke op. Og det plejer også at være reglen. Men ved de her babyting, der kører jeg altid. Jeg hæfter som en vanvittig, fordi at, ja, de leger med det, og det skal vaskes en milliard gange, og det bliver trukket i. Så 20 gange frem og tilbage. Nej, det er også i overkanten, men i hvert fald flere gange, end vi plejer at gøre. Pas på med at trække for hårdt i det, så det bliver grimt på forsiden. Det vil være ærgerligt.
Men nu tror jeg, det holder ret godt. Det burde ikke gå op, det her. Det gør det ikke. Jeg har lavet mange af dem her. Nu skal vi ned i den anden ende og gøre den færdig, for den er faktisk færdig i den anden ende. Så den her skal vi lige have hæftet, hvis vi ikke allerede har gjort det, og have den klippet af. Og så skal vi have sat den her spinde på. Så tag et nyt stykke garn på din nål, og hæfte det på bagsiden. Jeg bandt den knude i enden, så den ikke kan komme igennem. Og så skal vi have sat den på den her. Jeg vil gerne have skjult så meget af det her metal som muligt. Så jeg lægger den ind over, så man ikke kan se den igennem det her hul. Og så skal vi arbejde på bagsiden for at kunne se, hvad vi laver. Og jeg kører bare ind over det her spænde så mange gange som muligt. Jeg gør det så mange gange, at det faktisk skjuler spændet på bagsiden. Men igen, pas på med at trække for meget i det, for at det ikke bliver grimt på bagsiden. Og husk også at komme helt op i kanten, så det ikke kommer til at hænge og flagre nede i bunden, når det bliver trukket i. Men fortsæt bare sådan her, indtil du er tilfreds. Og så kommer det til at se rigtig fint ud, det er jeg sikker på. Men så er vi faktisk færdige, der er ikke mere at gøre. Den sidder rigtig godt fast, den her, og den er klar til at blive rykket i og savlet på og vasket, og jeg ved ikke hvad. Jeg håber, det var til at følge med, og at du kunne lide videoen. Du må meget gerne gå ind og synes godt om, og du må også meget gerne gå ind og følge min kanal. Det er faktisk en kæmpe hjælp for mig. Så jeg håber, vi ses igen snart i en af mine fremtidige videoer. Hej hej.